Nej, men god. Kald du dog ikke håndvandet med drone, herre, når vi skal lige med eftermiddag. Nu tager du ikke en fejl, søde Clara. Det er vagt ved Gud. Naturligvis. Nu med din næsefejl. Jeg bebrejder dig virkelig ikke noget. Jeg snorker ikke, herre. Jamen, professor Petersen siger da ellers. Og jeg har aldrig snorket. Du skulle vide, hvordan du nikker om natten med dine bevægelser. Ja, jeg får ikke søvn i øjnene. Får du ikke søvn i øjnene? Ja, det er som en liten regiment som daler, der holder øvelse på din dyne. Vil du tænde lampen? Nej, men jeg må dog. Nej. Bevares, det er min uge. Fik du den? Nej. Fik du den ikke? Nej, det er også Mathilde, der snæber alle de dyr herind. Men Mathilde, hvor kan du dog sige det? Ah, nopper har hun så. Og helt sådan lampen, den står inde på buffeten. Ja, tak. Jeg var selv sat den der. Din bevægelser. Næh, Clara. Kom, skal du se, hvor månen skinner yndigt i aften. Kom, skal du se, hvor smukt det er i haven. Nydeligt. Det er vel nok yndigt for lille Ellen. Med det måneskin, vi har i denne tid på forelæsningerne. Hun med sit drengeri ved nattetiden. Har du jo en gang givet hende lov. Ja, og det var meget imod min linje, altså det ved du. Kan du huske det efterår på Frydenlund, da vi hentede Ellen? Ja. Det var også det yndigste måneskin. Ja, det var samme år, tante Ulrike tog brunkarnium. Ja, ja. Og kan du så huske den aften, da vi skulle rejse? Der stod vi i salen ved vinduet med Ellen. Og så ud i haven, og da sad månen netop oppe på flagstangen, på knappen, som en stor gul kugle. Månen er vild! Og hvor kan du dog sige det, søde Clara, se rigtig på den. Månen er vild! Jamen, sødeste Clara, du kan da selv se. Har aldrig kendt nogen, der er så forstående som dig, Hertha. Og forstående, nej, ved du nu hvad? Månen er hvid. Spørg du selv, professor Petersen. Nå, du er ikke professor Petersen. For er du da måske ikke for en videnskabsmand? Åh, det ved du udmærket godt, jeg gør. Men månen er nu gul. Det har den altid været. Månen har den farve, månen skal have. Og så er det godt, at du har tæt lampen. Nej, jeg kan ikke forstå det. Men jeg har hele dagen næsten ikke kunne få de pinde fra hinanden. Du har da vel ikke strikket på mit. Nej, hvor kan du sige sådan noget? Jamen, det var dog skrækkeligt. Ja, nu går jeg ud og tager en tår vej. Jamen, sødeste Clara. Og jeg har ikke strikket på dit strikketøj. Se, din nette til at snide fra
med andre. De er vel fedtede. Fedtede. Lad mig prøve. Ja, værsgo. Det var da besynderligt. Prøv mit. Ja, her er der jo ikke noget i vejen. Jeg kan da ikke bedrive det. Nej, det går heller ikke. Ja, det går udmærket. Vi kan godt bytte. Mig generer det så ikke så meget. Ej, altså, det ved du, det gør jeg ikke. Du strikker alt for fast. Ja, jeg kan ikke gå på de strømper, du har strikket. Det er ligesom solen nær. Det er dine bevægelser. Ach, der er også... Tror du ikke, der er torden i luften, Clara? Torden i luften i november i måneske. Ah, herre, nu er du ved Gud, der for barnlig. Man har da læst ikke af torden juleaften, ved jeg. Og når det kan indvirke på telegraftrådene. Og hvorfor skulle dine pinde så ikke mærke det? Det ved jeg heller ikke. Men måske Ellen kan forklare det. Ellen, når jeg ikke tale med om det. Du er nu for hård ved Ellen, Clara. Sygeste herre, det har vi diskuteret. Jeg tror, det begynder at trykke barnet. Ja, det kan ingen vil forbyde dig. Vi Gud i himlen, om jeg kan få ind i mit hoved, hvad der er vej med de pille. Jeg synes, du skulle tage et andet sæt. Nej, om jeg gør. Hvad var det, Ellen skulle høre om i aften på forelæsningen? Det ved du godt selv. Det var noget om fysik. Det var om menneskets psykofysiske liv. Clara, er du der kan sige det så rask? Men det er nok også din snøvlen, der hjælper dig med at udtale. Du har altid haft lidt ved det franske. Vi er ikke fransk. Så kunne det lige så godt være det. Jamen, det er det ikke. Nej, bevares. Du siger det. Det er latin. Ja, for min skyld kan det nu være, hvad det vil. Men du skulle nu puste din næse noget oftere. Det siger også professor Petersen, når du taler dansk. 7:30. Hvor kan der enden blive af? Du er jo helt inde på universitetet. Altid skal du undskylde. Ved Gud, herre, du ødelægger dine. Barnet må dog have sin frihed. Herre, din bevægelse. Professor Petersen siger selv, at jeg skal minde dig, når det kommer. Jeg siger jo heller ikke noget. Nej, men du nærmer ansigt. Mathilde spurgte i formiddags, om hun måtte gå 5:00 i morgen. Skal så vasken stå igen efter hende natten? Åh, hun er jo da ellers så flink. Flink? Ja, det ved Gud, hun er. Det lille menneske. Møder hver morgen 7:00. Og aldrig er hun kommet et minut over. Der er mange børn, der er vant til at stå meget tidligt op i den knasse. Må hun så gå? Og i min uge fik hun en år her, så det ved du. Ja. Og det benytter hun sig af. Jeg tror, de pinde er for rigtige. Jeg synes, at du skulle tage et andet. At du skulle skifte den. Skifte? Skulle man nu også lade sig regere sine piller? Ja, så er det vel bedst, jeg går ud og laver til te. Nej, jeg passer nu på, hvis du hænder på apparatet. Ja, det kan du vel begribe. Jeg bruger jo altid trakten.
du sidder ordentligt, lille Clara. Det er Ellen. Jeg står midt i æggene. Men tag dit tørklæde på. Ja, nu skal jeg. God aften, Linnæen. Du kommer sent, synes vi. Ja, jeg går ind. Du ved mit hoved. Ja, kan du gå ind, lille tante lidt? Du kommer sent, synes vi. Åh ja, måske. Tænk, at Møller til dig fulgte en anden, ja. Fulgte hjem? Ja, først fulgte jeg tænker, og så fulgte hun mig. Sikke narsdrag. Så måtte hun jo gå ind nu. Åh. Hun finder som nok en ung herre. Ikke den tone, Ninanen Frederiksen. Nej, deres nåde. Vi havde så meget at tale om, tænker jeg. Det var sådan et interessant foredrag. Så? Hvor er tante to? Din tante Hertha er ude og nævne til te. Er du kun snået nu? Jeg formoder det næsten. Ja, så kom så. God aften, lille tante. Nej, først tæt til kaminen. Du kan ikke tænke dig, tante, et så interessant foredrag var i aften. Så? Nej, du skal ikke fortælle mig noget, før din tante Hertha kommer. For så får jeg det bare to gange. Så hvor mange mennesker, der er på gaden i aften? Ja, det er et nyheden i vejr. Tante Ed, hvordan er det dog, du sidder og fumler med dit strikketøj? Fumler? Nærer jeg også den snaps ord på dit kursus? Nej, men hvorfor sidder du sådan? Ja, den ene kom om fingrene, da jeg var ude og nukke op. Men barn da. Og forlade, lille tante. Må jeg så komme ind og sige god aften? Ja, nu er du vel kun snået. Ja, over det hele. Ja, så kom. God aften, veledte borgmesterdatter fra Ringkøbing. Ja, nu er du for kold. Ah, ja, det er jeg vist også. Men det var så storartet vejr. Hvor her til dagen? Ja, har hun fortalt dig, at din tante Hertha er ude og nage til aftens bordet. Tante F, ved du, at du har ingen sjæl? Ingen sjæl? Ikke spor. Det er bare en sum af sanser. Nu går jeg ud og hjælper tante Sjælland. Siger jeg jo. Du ved, jeg ikke, hvornår er det.
Åh, lad nu tage det to gerne ville forsøge. I din tantes ejer gør man ikke den snaps til. Nå, det er der så meget imod. Det smager vist også bedre. Gud forbarme sig, hvor er I søde. Gid jeg var digter, så vil jeg skrive en vise om jer. To tanter sad på bøgekvist. En sødeste husk, du sidder ved bordet. To gode venner var det vist. Må jeg tage en kips? Værsgo. Ja, tak. Ellen er ligesom at have en lille vildt og fugl hos dig. Hvad? Skulle du opdrage en snøjde, hvis begge to til Korsika? Længere, tante. Helt ned til Egypten. Jeg ser tante to basker over Middelhavet. Men gud, barndom. Ja, vi er helt søsyn. Og så taler man ikke med brød i munden. Det er ikke brød, det er kips. Men Ellen, nu er du for snæsyn. Den lille Ellen, altså. Sådan var hendes mor også i hendes sager. Ja, vi har aldrig været det. Nej, men vi var jo også så meget ældre. Hvor gamle var I, da mor blev født? Clara var 20, og jeg var 16. Er det ikke morsomt at få en lille søster i den alder? Yndig. Jeg ville så forfærdeligt gerne have sådan en lille ene på en nusle med. Kunne du ikke få en, tante Clara? Sødeste lille Ellen, dog lille Ellen. Nu bliver jeg vist også for slem. Ja, det vil Gud, du gør. Vær tetøjet ud. Tak for til. Velbekomme. Velbekomme, lille Ellen. Der er ikke mere melis. Der får du mere sukker til lige nu, ærter, med dine bevægelser. Det knaser altid der, hvor du har stået og fyldt. Tag mig dog ellers sådan i akt. Du tænker ikke, en bliver værre og værre i munden. Hun er jo så uklar. Jeg tror, det er fordi hendes far var en anden mand. De får sådan noget bredt over sig. Nu har hun jo da ellers været hos os i 8 år. De fødes med det. Og så det kursus og disse forelæsninger. Det skulle dog ellers virke dannende. Dannende? Det virker opløsende, gør det. Det er moraliserende. Jeg kan ikke tænke dig, hvad hun sagde til mig, da du var ude ved teen. Var det nu, da hun kom hjem? Ja, ja. Hun sagde, at jeg havde ingen sjæl. Vil du tænke dig, det var bare sandsynlighed, sagde hun. Fik hun fri mig? Ja. Ingen sjæl, det sagde hun. Jamen, er det da ikke bare så noget, dit lærer, tror du? Unge piger! Der kommer hun, tror du, det er værd. Der må tales om det. Vi er henne i forældrested. Men det er bedst, du gør det her, så jeg ved udmærket, at jeg er noget fisse. Jeg? Hvorledes skal jeg? Her tager dine bevægelser. Ja, du kunne spørge hende om forelæsningerne. Ja, jeg skal prøve det. I skulle ses i det måned, der skimmer inde på mit værelse. Nå, er den nu kommet derom? Vi talte netop om morgenen før. Clara og jeg. Ja, det kan vist ikke interessere hende. Nej. Det er virkelig ikke så lige til. Hvad er der? Er ikke noget. Har du mange lektier for til i morgen, lille Ellen? Nej. Naturhistorie, biografi og fransk. Der var noget, jeg gerne ville spørge dig om. Hvad skoene de to? Hvad hedder sjæl på fransk? Sjæl. Amme. Lamme. Hunkøn. Og hvad hedder så en udødelig sjæl? Ylammen, immortelle,
Tror tante Tog, de taler fransk i himlen? Ikke den tone, min anden Frederiksen. Nej, nu tiger jeg, lille Clara Bülow. Det er sandt. Professor Petersen kommer herop om lidt. Hvad siger du? Professor Petersen? Ja, jeg mødte ham før på Vesterbro. Han skulle i praksis, og så sagde han, hvis det ikke blev for sent, så kom han en tur herop. Og det siger du først nu? Jeg glemte det. Det er vist nok noget for de små tænder. I er meget indtagende ældre herrer. Ja, og et menneske, man kan nære noget af. Ja, og vores læge. Ja, og så kommer han jo ikke så mange. Det er nu, I ser klare. Åh, lille to, du er nu også helt væk. Se, hvor rød du bliver i de små kinder. Ja, du. Hvad søger du, lille Clara? Jeg er nemlig smudsig om fingeren. Ja, det er vist det sorte gang. Ja, jeg går ind og vasker mig. Du skal se, tante To. Hun går ud og pynter sig. Der var noget, jeg gerne ville tale med dig om, lille Ellen. Nå, og hvad var så det? Jeg ville spørge. Tror du, er det nødvendigt for din eksamen, at du går til de forelæsninger? Nødvendigt er det just ikke, men... For tante Clara og jeg... Men mest tante Clara. Ja, mest tante Clara. Hun tror ikke, du har rigtig godt af det. Er hun bange for, at jeg skal springe af luften? Ja, Clara, men mener jo, at... Hun så vist helst, at du sagde skærmbræt på, som det der henne. Gud, hvor du lignede din mor, da du sagde det. Hør nu, lille to. Synes du i grunden ikke, at det er sådan imod mig? Jo. Jo, og det har jeg også talt med Clara om. Men kunne du så ikke tige lidt stille med? Men hvorfor noget? Jamen det, han står og siger derinde. Ham, der holder forelæsningerne. Clara tåler det ikke. Ej, men jeg har netop med vilje ikke talt et mok om det i dag, tante To. Jo, det har du. Det siger hun. Og netop i dag, hvor hendes pæner har gjort hende så kort for hovedet. Hun har siddet og makket med dem lige siden i middags. Jeg ved det. Skal jo, det gør hende Miller. Nej! Hun sagde, du havde sagt noget om hendes sjæl. Om hendes sjæl? At hun havde ingen. Nå, nej, men det er der ingen, som har. Shh, bare det. Hvor kan du dog sige sådan noget? Du er det sødeste frue til mig i verden, tante To. Og så snedigt. Kys mig igen. Jamen, skal vi fornøjelse. Skal jeg sige dig noget, tante To? Det er min skyld, at tante Ens pinde er tosset. Hvad? Ja, jeg har magnetiseret dem. Hvad har du? Ja, med den her. Læg mig fri mig. Det har jo rigtig godt af. Ja, sødeste kære lille ældre. Der kommer hun monstrummet. Ja, så dine bevægelser. Det er sandt. Jeg har vel slet ikke fortalt noget om forelæsningerne i aften. Det var storartet interessant. Så? Storartet. I kan tænke jer, han beviste derinde, Dr. Johnson, at mennesket ingen sjæl har. Han beviste det. Han må være en meget knogle mand. Hvorfor skal I nu tale om det? Fordi det interesserer os, mine herrer. Det kunne dog virkelig være interessant at vide, hvad sådan en bølle har fandt på at bevise. Kys mig, tante Et. Jeg kærer mig ikke om dine fiksfakserier. De unge ved jo mere end os ældre, Clara. De lærer mere. Jeg ved ikke, om du mener, at du er idiot. Jeg er det ikke. Hvis I nu stikker
på en synål. Hvor gør det så ondt? Der, hvor jeg stikker mig formodentlig. Det tænkte jeg nok. Tror du også, det er tante to? I gamle dage var det der. Hvis lige nu stikker jeg i pegefingeren. Ja, så gør det vel ondt i pegefingeren. Nej, nej, slet ikke. Så i næsen, der kan ske. Nej, i hjernen, tante. Vrevet. Ja, der må jeg virkelig give klar ret. Og når man har tandpine, så er det slet ikke tænderne, det gør ondt. Hvorfor trækker man dem så ud? Jeg trækker dem ud, altså. Ja, fivers det. Ja, nu skal jeg sige jer det, for I behøver slet ikke at være vigtige, nej. Dr. Johnson fortalte netop om en ung pige, der havde fået sat sit ben af helt oppe ved hoften. Er der også herre på disse fornæsninger? Masser! Og ikke mange år efter havde hun ondt i sit knæ. Ah, barnet har man drømt. Man kan jo også drømme, man har vinger, lille Ellen, og kan flyve. Tror I, Dr. Johnson taler om drømme? Ah, hvem kan vide, hvad sådan en drøm, I kan falde på at tale om? Nej, det var bare en nerve, du kunne mærke det. Nerver, der går fra benet og op til hjernen. Jamen, når tøsen nu intet ben har. Hvad var det for et ben, de havde skåret af, lille Ellen? Det højre. Jamen, har manden så ikke med, tror du, at hun havde ondt i det venstre? I vil nu heller ikke forstå, for I kan godt. Nej, jeg tror ikke, vi kan. Kan du måske forstå, at hun kan have ondt i det ben, hun ikke har? Forstå. Altså, der er vist ingen, som sådan rigtig forstår, men altså... At du mener, at der er bindet sådan noget vreven ind? Det er ikke vreven! Jo, som end altså. Det ved du jo ikke, lille Clara. Jo, som end altså. Så, tante 1, du indrømmer dig, at hjernen er det vigtigste på et menneske. Ja, det er den vel. Ja, for det er jo den, man tænker med. Min hjerte, lille Ellen. Ah, det er jo bare en pumpe. En pumpe? Ja, så pumper blodet rundt i kroppen. Og når man så har ondt i pumpen, så er det måske bare hjernen, man mærker det. Ja, tante. Nu begynder du at forstå det. Det er akkurat ligesom, når en dreng har fået bryn, fordi han har lavet uartig. Så mærker han det bare oppe i hjernen. Nå, så det gør han. Men det er så gutter rumpen, der bliver røg. Nej, men klar. Jamen, det er så gutter sjalt. Eller det er kanskje også anderledes nu. Jeg vil ikke tale mere med dig, tante 1. Der er ingen alvor i dig, nej. I er da også så ivrige her i begge to. Det er professoren. Inden vil du gå ud og lukke op. Ja. Hertha, hvor skal du hen? Ind og tog mine hænder. Mm. Det sorte gang, hun slet til at smitte. Ja, det er så, men skynd dig. God aften, professor Petersen. God aften, frøken. Værsgo. Nej, frøken. Damen først. God aften, professor Petersen. God aften, frøken Clara. Jeg skal nok lige have i karantænen. Ja, tak om. Det er så god. Tante 1 med sit skærmbræt. Ja, nå. God aften, frøken Hertha. Min søster vasker sig. Ja, nu kan de godt komme. Tak. Så skulle jeg vel lidt herind. Jo, tak et øjeblik. Ja, det er nu også behageligt. Sådan burde man mødes i alle huse. Der hører du, Nina. Ja, I to. Ja, men nu må jeg virkelig hen og hilse på. God aften, frøken Clara. God aften, professor Petersen. Og de befinder den? Jo, tak. Og professoren? Tak. Altid frisk. Vil professoren ikke tage knap? Jo, tak. Ja, jeg var herude af og ville kigge op. Ja, endelig sagde det. Ja, jeg mødte frøken Ellen rød og varm og lignende med en veninde under hver arm. Jamen... God aften, frøken Hertha. Ja, jeg finder lige mig. Ja, lille Ellen sagde det. Ja, og de befinder det. Ja, tak. Og professoren? Ja, tak. Altid frisk. Ja. Er det ikke frøkens plads? Åh, jeg beder.
Sæt dem bare. Ja, tak. Ja, så. Jeg klarer jeg ikke. Jeg skulle bringe damerne en hilsen fra min kone. Og professor inden befinder sig. Ja, hun er jo gift med en læge, så hun er altid frisk. Herre, så. Jeg klarer, ja. Er der noget, frøken søger? Er der noget, jeg nej. Hvis de ikke flytter den, professor Petersen, så fortsatte de to en blodprop. Det er hendes privatpind, de er fløjet op på. Ja, men undskyld, frøken Herzer, det var jo det, han spurgte om. Ja, så dog. Og du ikke kan beherske dig. Jeg beder professor Petersen. Jeg kan godt finde et andet sted. Ingenlunde. Jeg har skam også min faste plads derhjemme. Så kender de det. Ja, naturligvis. Man vil jo ikke sådan lade sig støde tronen. Nej. Nu sætter jeg mig her på hæderspladsen. Har damerne set, der er plukket jordbær i en have ude på lørdag? Så? Nej. Det er jo også et yndigt mildt efterår. Ja. Damerne har vel fået købt vinterbrænsel. Kunne det skulle blive så dyre i år? Ja, vi købte allerede i august. Det gør Clara altid. Ja, så er det jo også billigst. Ja. Et har jeg givet af. Hvad er i vejen med deres stræbetøj? Det ser ud som om pengene ikke vil lyse. Der er ikke noget i vejen. Ej, jo, hvis så. Det kan jeg da se. Det er ikke underligt, professor Petersen. Men sådan har de været hele dagen. Det er ligesom, der er lin på den. Du må jeg se en gang. Værsgo. Ja, så. Ja, Klaus. Ja. Ja, det er højst besynderligt. Har de set det lige, frøken? Nej, den snaks arbejder interesserer ikke nutidens unge piger. Damerne burde holde sig en kanariefugl. Ja, ikke sandt, professor Petersen. Ja, vi vil se dyr, her, så ved du, vi går i zoologisk have. Det er som om vores gode humør at rejse i aften. Er det Ole Lukkøj? Det er måske urigtigt, at man har kommet og lejlet så sent. Næh, men hvor der er en kar, professor? Bevares, professor Petersen, bevares. Ja, men en lille sky er der nu på vores himmel. Jamen, det er der også, det er en. Hvad skal nu, professor? Hvor herre blandes op i det for? Nå, lille frøken, mig er der vist ingen grund til at insinuere. Der hører de selv. De er jo så ivrige begge to. Jamen, hvad er der så i vej? Det talte et jer, der ikke er til at lære sig med. Nå, frøken Clara, hvem skulle have troet det om dem? Der er ingen alvor i hende. Hvad når jeg kommer hjem fra forelæsningerne og fortæller hende noget om dem, så går hun nar. Jeg gør ikke nar, Nene. Jo, du gør. Ikke også tante to. Men Clara mener jo bare... Og hvorfor hun så givet mig lov til at gå der? Så kunne hun have lavet vand med at give mig lov. Alle mine kammerater på kursus går der også, og der er nu glad ved det. Så synes jeg lige fra, det er ondt af hende. Men du taler over dig. Ja, lille Ellen. Ja, naturligvis. I to gamle skærmbrætter. Men endå. Ja, nu er den lille frygge inden for Ivo og sagt. Hvad er det for nogle frygtelige ting, de hører om? Hvem er det, de hører? Det er Dr. Johnson, der taler om det psykofysiske menneske. Nå, og det interesserer. Voldsomt. Det er voldsomt interessant. Det er det rene vreven. Ja, der må jeg virkelig give min søster Clara ret. Hun siger, at han står og siger, at mennesket ingen sjæl har. Ja, sikkert en fed mandsperson. Jamen, han beviser det. Jeg hører det. Ja. Og der er også herre til stede. Masser, ja. Og vi sidder på skødet af hverandre. Men det er ille. Og jeg er hemmeligt forlovet med tre. Og hvis det søde små tante ikke lader mig være i fred, så tager jeg tre til. Det bliver seks. Jeg forbyder dig hermed fra i morgen. Både at gå på kursus og på forelæsninger. Både. Kom i vold, man lover dig både. Klar, lille
Clara. Vi er henne i forældres sted, altså, det ved du. Så er du der, faren. Elle, tag dog til den professor Petersen. Lad dem nu bare få luft. Og jeg skal forære dig en tobakspibe og en slåbrok til din fødselsdag, ja. Og en kalot og en overskæg. Jeg kan ikke hamne op med hende. Nej. Men jeg vil ønske, Nina Frederiksen, at vi aldrig havde taget dig. Gud bevares, lille Clara Bylov. Jeg kan godt flytte over til en af mine fæks. Hvorfor skal I nu hisse hinanden sådan op? I holder jo dog så meget af hinanden. Åh, pyt. Ikke gnist. Har damerne været op og se Komtesse Løkkehjemmes udstyr? Hvad siger de, professor? Jeg spørger, om damerne har været op og se Komtesse Løkkehjemmes udstyr? Nej, det har vi ikke. Hvem er det, hun skal giftes med? Det er fra en Bærumskjolding, en baron, en svensk friherre, enorm rig. Kan man komme op og se det? Ja, naturligvis. Der er nok heller ikke meget alvor i den, professor Petersen. Nej, ikke meget, nej. Hvor er det henne? Hos hofdame skrædder hende vest. Kan Anne komme der? Ja, naturligvis. Vi også? Ja. Nej. Det er kun dem, som får syet dig. Så har jeg lige vidst på det. Det var da kedeligt. Ja, en af mine kursuskammerater har været der. Hendes søster får syet dig. Kan de ikke fortælle os, hvordan brudekjolen så ud? Ja, hvad var den af? Er hvidt atlask helt oversyet med knælinger? Han var meget ikke på sigeren. Jo. Det er storartet, så de er godt underrettet, professor Petersen. Knålen er jo af hvid brokade. Brokade? Ja, kniblinger var der på. Det var der. Ægte brysler-kniblinger og fire alens slæb. Fire alen? Ja, og så skal der være en anden dags knole af støvgråt klæde. Dejligt. Livet er helt overbroderet med de fineste stålslipninger. Ja. Det bruger man jo nu. Der er ingen selskabsretter. Jo, Aline sagde, at der var to af brokade. Mere brokade. Hvordan så de ud? Den ene var mauve og firkantet udskåret med lange ærmer. Sådan bruger man det. Sådan skal det jo være nu. Ja, og så var der en af mat østersfarvet silke, helt overtrukket med sort, storblomstret kniblingestof, broderet med sorte paljetter. Næh. Er tøjet her fra byen? Næh, det er alt sammen fra Liberty. Det er også der, vi har fået en bog fra. Fra London. Og skørter, benklæder og chemiser. Alt sammen er silke. Vi må op og se det. Det kan de da også godt. Ja, vi får jo det søde der. Nej, men min kone var deroppe i forleden dag, og der har hun talt om, at tage op igen på fredag. Der er det sidste dag. Kjolen skulle være noget af det pompøseste, der er set i lange tider. Ja, det har jeg forstået. Ja. Og da hun alligevel kørte op, så kan min vogn jo komme ud og hente damerne. Den professor. Ja, hvor nydeligt. Så betænkt, Sofia. Tager du ikke med i den? Jo, forfærdelig gerne. Men jeg kommer ikke fra kursus på fredag før klokken 1. Jamen, så kan min vogn først køre ud og hente frøken, og så bagefter helt ud og hente damerne. Men er nu ikke for meget? Når professoren sender, så vil den søde her. Ja, naturligvis. Det vil både være mig og min kone en glæde. Skal vi være i stasen?
At damerne er lidt fikse i, det gør jo ikke noget. Vi har simpelthen kommet på. Lægger man tøjet? Ej, hvor kan du tro det? Det er ligesom på en udstilling. Ja, der kommer naturligvis mange. Ja, ja, vi skal ingen skam gøre det. Jamen, vi har jo ingen handsker, Clara. Dem kan de jo købe på vej. Åh, det bliver fint at holde ud for en butik. En lyse, synes de. Lyse? Nå, lyse, ja, naturligvis. Der kommer jo også så mange fornemme. Nå, klokken er ved 10, tror jeg. Ja. Jeg må selv komme hjem. Ja, tiden går i behageligt selskab. Men hvordan kommer vi hjem? Jamen, fy frygten her, så tror jeg, jeg vil have mine gæster stå ude på Kongens Nytorv blomster. Min vogn kører naturligvis damerne hjem igen. Jeg vidste jo ikke. Jo, det vidste du, Hertha, når professoren tilbyder sådan. Ja, ikke. Men nu må jeg virkelig se at komme afsted. Det er jo også over damernes sengetid for længe siden. Farvel, kære herr professor, og en hjertelig tak. Ja, farvel, frygten Clara. Også fra mig, professor Petersen. Ja. Og så vil vi dem hilse deres hue. Det skal jeg gøre. Og så holder damerne svar til klokken 2. Ja, tak. Det skal ja. Vi. Ja, vil du vise professor Petersen ud? Ja. Jeg er en meget klog mand, professor Petersen. Ja, ikke? Og må jeg så få lov at se magneten? Magneten? Ja, den der brugte for den klare strikke. Den er godt nok. Hvad er det, din mor, den over derinde? Ja, det er mig, jeg får den hjemme. Det er jo gode mor, sige noget. Jeg plejer at stå og kigge stjerner. Farvel for det. Det var nydeligt af professoren. Nydeligt. Vi skal vel tage vinterhatten på. Naturligvis. Og ganache, der vi skal køre. Hvad farve handsker, synes du, vi skal? Nina, det står bedst til båndene. Synes du ikke, vi skulle vise professoren en lille opmærksomhed? Jo, det er min vi kunne invitere hende op til konditor Otto. Ja, det kan vi. Det var meget betænksomt, Anna søde her. Så. Det kan vel ikke blive mere end en krone? Nej, flere kager spiser vi der ikke. Og kusken, han skal vel have en 50 øre? Naturligvis. Bare hun nu bliver lykkelig, kom til at løbe hjem med alt det stads. Det nær hun som mænd nok. Har du husket at sætte bønder af? Ja, det gjorde jeg før, da jeg var ude. Hun hendes hatte også er deroppe. Dem får hun nok fra Paris. Kommer man da Nikolajsen i morgen efter hundetøjet? Ja, klokken 11. Hun skyld hende 15 øre. 15 øre? Ej, det er der kun 12. Nå, så siger jeg det. Jeg har stået bag brættet. Skal du næse i aften? Åh oh, ja, lidt. Ja, sid nu ikke for længe. Næh. Jamen, så siger vi godnat. Godnat, tante, og sov vel. Godnat, lille Ellen. Godnat, tante Sjælland. Du er nok forsigtig, når du snukker mammen. Ja. Så tager du ikke din grå spacerdragt på fredag. Jo. Du er da vel så fint som vi andre. Ja, jeg vil skal ikke stykke op. Jamen, så godnat, Nina Ellen. Godnat, lille Ellen. Godnat, små nordbakker. Undskyld, jeg forstyrrer min ende.
Er det dig, tante? Ja, der er meget noget, jeg gerne vil sige dig. Nå, og hvad var så det? Ja, her har jeg lidt til et par nye handsker, der vi andre skal have, så... Clara, du forkøler dig. Ja, nu kommer jeg. Vi andre tager Nina. Tak, tante lidt. Clara dog, du forkøler dig. Ja, nu kommer jeg. I er nu alligevel søde af. Ja. Men så godnat, Ninaen. Nej, tag nu en anden pænt i hænderne og knæks for mig. Hvad skal vi? Så er vi gode venner igen. Godnat, lille frøken Frederiksen. Godnat, tante du Bylov. Godnat. Ja, så. Ak ja. Men i morgen er der atter en dag. Og så fremdeles, ja.